Hej alle sammen. Mit navn er Henrik Berg. Jeg er osteopat ved Aarhus Osteopati. I denne video skal vi snakke om hjernerystelse og hvordan en behandlingsstrategi kan se ud. Det er vigtigt at påpege, at en hjernerystelse i de fleste tilfælde vil hele af sig selv inden for 2-4 uger og dermed ikke kræver behandling. Det er dog vigtigt at få en undersøgelse hurtigst muligt, der er korrekt og god information om den akutte fase kan lede til hurtigere ophæling. Herunder skal vi snakke om nogle af de emner, som kan gøre sig gældende efter langvarige symptomer efter en hjernerystelse, og er altså set efter 1-3 måneder for hjernerystelses øjeblikket. Nummer 1. Nakke- og rygsmerter. Efter en hjernerystelse kan patienter opleve nakke- og rygsmerter som følge af skade på omkringliggende muskler og væv. Behandlingen inkluderer typisk osteopati, som sigter mod at lindre smerte og forbedre bevægelighed. Øvelser og manuel terapi kan være en del af rehabiliteringen for at styrke muskulaturen, men også reducere ubehag. 2. Vestibulære og sensoriske problemer samt syns- og samsynsproblemer. Hjernerystelser kan påvirke balancen, koordinationen samt forårsage svimmelhed og problemer med syn og opfattelse. Specialiseret osteopati og øvelser, der fokuserer på vestibulær rehabilitering, kan hjælpe med at genoprette balancer og reducere svimmelhed. Syns- og samsynsproblemer kan kræve specialiseret vurdering og træning, som vi også arbejder med. 3. Metaboliske problemer med inflammation. Så efter en hjernerystelse kan der opstå en inflammationsreaktion i hjernen. Behandlingen kan opfatte samråd med din læge, medicinsk behandling, kostændringer samt livsstilsændringer for at reducere inflammation og understøtte hjernens ophelingsproces. 4. Autonom dysfunktion. Dårlig regulering af puls og blodtryk. Nogle patienter oplever autonome problemer, såsom svimmelhed, lavt blodtryk eller uregelmæssig puls efter en hjernerystelse. Behandlingen kan omfatte specifikke øvelser og strategier til at forbedre kredsløbssystemets funktion. Dette kan omfatte gradvis optræning og overvågning af blodtryk og puls under tilsyn af en specialist. 5. Psykiske problemer som depression, angst og ændret adfærd. Hjernerystelse kan have en betydelig indvirkning på en persons mentale sundhed. Behandling inkluderer terapi, støtte fra psykologer og psykiater og muligvis medicin for at håndtere symptomer som depression eller angst. Det er vigtigt at tage sig af de coping-strategier, man kan have efter en skade, så man kan agere mere hensigtsmæssigt i forskellige situationer. Det er også vigtigt at kigge på tilbagevenden til skole og arbejde og få lagt en plan og en fornuftig strategi for at komme nemmest og mest effektivt tilbage. Behandling af hjernerystelser er altså oftest individuelt, og det er tilpasset patientens specifikke symptomer og enkelte behov. Det er vigtigt at søge professionel hjælp og følge anbefalingerne for at sikre hurtig og fuldstændig bedring.